Velkommen til. I dag der vil jeg pakke den her nye maskine ud. Jeg har jo længe ønsket at komme i gang med at lave en videoserie til Silhouette på samme måde som jeg har lavet til Brother. Silhouette maskinen har jeg haft rigtig længe. Og jeg tænkte at i den her anledning så var det en god anledning til at få skiftet min etter. Min elskede etter ud med en spritny maskine. Så jeg har været ude og investere i en ny Silhouette. Det var heldigvis Black Friday, så der var nogle gode priser at få. Så det er jeg rigtig glad for. Så nu vil jeg vise jer, hvordan jeg pakker den ud. Og så går vi i gang med at lave nogle undervisningsfilm til Silhouette også. Så lad os komme i gang. Lad os prøve at få det hele ud af kassen her. Her er der en hel masse forskellige ting, som viser, hvad den kan. Der er noget med at skære i stof og lave noget print og kort og lave nogle forskellige ting. Nu kender jeg jo godt Silhouetten til hudløshed. Så det er jo ikke fordi, at maskinen er, det er kun maskinen, der er ny. Så på den måde, så er der ikke en stor overraskelse i det her, vil jeg sige for mig. Her står der, at du skal huske at downloade softwaren herinde, den der hedder Setup. Og der er også forskellige ting og sager, der fortæller dig, at du kan få nogle forskellige knivholdere. Og dem her har jeg også bestilt. Fordi de gør sådan, at jeg kan bruge min gamle knive til min nye maskine, og de er her. Det er sådan et adaptersæt, så jeg kan bruge nogle af mine gamle knivblade herovre til den også. Jeg har faktisk masser af knive til min etter, fordi den er så god til, at man kan få sådan nogle udskiftelige knive. Så er der sådan en pakke her, hvor der formodentlig er ledninger i. Den tager vi lidt væk. Så er der en skæremåtte. Og det her, det er min første nye skæremåtte i mange, mange år. Jeg kører på de samme par stykker, som jeg købte til at starte på. Så er der en henvisning til, hvor man skal gå hen for at få noget software til at installere den. Og så skal den løftes op af kassen her. Og den er ikke specielt tung, vil jeg sige. Det er ikke sådan, men det er lidt uhændigt. Den sidder jo godt fast heri, vil jeg sige. Fordi den skal jo helst ikke flytte sig for meget under transporten. Så nu tager vi lige kassen her, så er det. Sådan. Og så tager jeg de her flamingo nogen her ud. Sådan. Så de går ned i kassen, og kasserne skal man altid gemme, fordi skal man have den sendt til reparation et eller andet sted eller noget andet, eller man vil sælge den igen på et tidspunkt, så er det rigtig godt at have kasserne til, de skal transporteres rundt omkring. Sådan, sådan en fin ny en, ikke også? Så, det var maskinen. Og så ser vi, hvad der er i pakken her. Der er nogle strømkabler, noget af ting, jeg sagde. Der er et strømkabel selvfølgelig. Og så er der et USB-kabel. Og noget forskelligt kniveværk hernede i. Der er forskellige knive og kniveholdere og penholdere og sådan noget, tror jeg. Det her er bare strømkablet. Det er der ikke så meget i. I den her, der er det et USB-kabel, så man kan sætte det til sin computer. Jeg bruger næsten altid USB-kabel til sådan en her. Også fordi den skal stå over ved computeren. Den kan ikke noget uden computeren, den her. Så den kan også på Bluetooth, men det tænker jeg ikke, jeg kommer til at bruge.
Her er min autokniv. Og her er sådan nogle pindholder, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det må stå her på. Der står bare, at man ikke skal sætte fingrene i, og sådan nogle ting og sager. Og så står der her, hvad de er til, de forskellige ting og sager, og hvordan man flytter på det. Og det ved jeg ikke, om det står på engelsk, og på spansk, og på tysk, og hvad man ellers kan af sprog. Men jeg tænker, at de her, det er nogle forskellige adapter til pindeholdere og sådan nogle ting og sager. Jeg ved ikke lige, hvad de er til. Det ser ikke ud, som om det er noget meget solidt noget, vil jeg sige. Så nu må vi se, hvad de skal bruges til. Det kan vi nok finde et eller andet sted i en manual. Og her er sådan en til at justere kniv med, hvis man nu vil justere den manuelt. Det vil jeg ikke til den her, men jeg har nogle andre manuelle knive, man kan bruge til maskinen. Så skal man have alt det her af. Alle de her grønne, nogen her væk med dem. Sådan. Og her er også en. Sådan. Ja, det er næsten det mest lækre, når man får en ny maskine. Det er, se den her, den kan. Og så kan ens kniv sidde derinde. Det er jo lidt smart, ikke? Hvis man skal bruge en anden kniv. Sådan, ikke? Låget, det kommer sådan ind i den. Og det synes jeg faktisk også er lidt smart. Det gør den ikke på den gamle silhuette. Der står det lodret. Fordi man har det næsten altid åbent, når man skærer noget. Nu skal jeg have alle de her grønne klister noget her af, så jeg er sikker på, at skal se her, at der ikke er noget, der sidder fast nogen steder. Sådan. Og herinde. Der sidder noget pap herinde til at holde selve kniv, holder tingene der på plads. Sådan. Sådan. Og her. Og her. Og her. Sådan. Man skal have alt det her af. Så kommer jeg over i kassen her. Og så kigger vi, om der er noget under neden. Skal jeg lige have den her ned igen. Og så kigger jeg lige på at se, om der er noget under neden. Det er der ikke. Og så kigger vi på, om der er noget om bagpå. Det var der. Her. Den skal vi have af her. Sådan. Vel. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er, men det finder vi ud af, når vi kommer lidt længere. Sådan. Jeg tror, det er noget, der sådan kan åbnes ned, kan I se sådan der. Det er den der til at skære folie af med, når man skærer i folie. Så er der sådan en foliekniv her om bagpå. Sådan. Der er også her om foran, der er der selve skuffen her. Og der er der en rulleholder i hernede. Og det er sådan lidt smart med det. Sådan. Sådan man ikke skal ud og købe separate rulleholder. Og den er med i prisen. Så. I kan se herinde, der kan rullen sidde sådan, ikke? Hvis man har en hel rulle folie, man skal arbejde med. Ikke? Sådan. Men det var selve udpakningen. Nu vil jeg prøve at sætte den til, og så vil jeg gå den igennem lidt senere. Så er vi kommet så langt, at vi skal prøve at have sat strøm til den. Det første, jeg gerne lige vil vise af knivene, det er den her autokniv, som følger med. Så har jeg den her kniv, som er fra min aller første silhuette. Der skruer man dem her ud, og så sætter man en anden en i, alt efter hvor meget man bruger. Og der er nogle meget stabile knive her, som man bruger her i. Og de er rigtig billige at skifte, så den her bruger jeg faktisk rigtig tit. Specielt til folie og til strygfolie. Og så har jeg min almindelige silhuette kniv, den her, der sådan ligesom kan dreje. Og der bruger man den sorte af de her adapter til at sætte den i. Fordi I kan se, at den her kniv og den her kniv, de er ikke lige høje. Den når simpelthen ikke ned og skære. Og det gør den her heller ikke, for den sags skyld.
Så man gør det. Okay? Man gør simpelthen det, at man tager fat i sin den her holder, og der er sådan ligesom sådan en streg her, den sætter man ind i den rille, der er her foran. Sådan. Og ned, så den passer med den kant rundt her. Og så lukker man. Og så har man en kniv, der er lige så høj som den anden, og så virker den også her i, og kan sættes i holderen her. Fuldstændig som en almindelig kniv kan gøre det. Ja? Hvis man ikke skal bruge autokniven, som er her. Autokniven, den sørger jo selv for at indstille sig, så den er, kan man jo bruge. Sætter den godt i, trykker ned, samtidig med, at man lige støtter herunder. Og så skubber man ind her, og så bliver den blå, og så er den aktiv deri. Sådan der, ikke? Og trækker den ud igen, og løfter den op. Sådan. Denne her dims, den bruger man til at justere den her kniv ind. Der kan man passe den ind her, og så kan man sådan ligesom dreje den og få den justeret ind, alt efter hvor højt den skal stå. Ikke også hvor dybt den skal skære. Sådan der. Når man sætter strøm til, så kommer man sin strømkabel her, og den sætter man i herovre i højre side. Jeg har også mit USB-kabel. Man kan selvfølgelig køre den på Bluetooth. Det vil jeg ikke anbefale. Jeg vil altid anbefale, at man sætter et kabel i. Det er det nemmeste. Og så er der også startknappen herover til på højre side herovre. Så trykker man på start, og så starter den med at køre. I kan se, så begynder den at lyse her i displayet, ikke? Sådan. Og fortæller det en silhouette cameo. Og så er vi klar til at gå ind i softwaren og få startet på det. Det er en anden sag, og det kommer vi tilbage til senere. Vi har skæremåtten. Den vil jeg lige vise jer. Sådan her. Jeg flytter lige maskinen lidt væk. Jeg har den nye skæremåtte. Den er fin og ny og ser sådan her ud. Ikke? Og slet ikke brugt endnu. Så har jeg min skæremåtte her. Så kan I se, hvor elsket min maskine den er. Jeg skifter ikke min skæremåtte sådan ud. Jeg kommer bare og gør den ren, og så kopper jeg noget mere lim på. Sådan noget dobbeltklæbende lim. I stedet for. Og så bruger jeg det midlertidige lim, og så kan jeg tage det af igen. Ja? Så den er meget brugt, og I kan se, der er skåret rigtig meget i den. Det gør ingenting. Den bliver rigtig, rigtig slidt, men den holder til det. Jeg har også en længere en her. I kan se, den bruger jeg ikke så tit. Den kan skære meget langt, altså dobbelt længde, men samme bredde. Ikke? I kan se, den passer stadigvæk herinde i bredden. Ja? Men er længere i længden. Sådan. Ja. Men I skal ikke blive forskrækket, når den sådan begynder at skære ned i jeres måtter her. Det sker der ingenting ved. Man tager noget sulfo. En gang imellem ligger den i blød sulfo. Og så kan man skrabe den gamle lim af. Og så kan man komme en ny lim på. Og så er den lige så god som ny igen. Så. Men det var udpakningen og introduktionen til Silhouette Cameo nummer 4, hedder den her, jeg har fået her. Så den glæder mig til at komme til at lege med, og så glæder mig til at optage lidt på film til jer. Tak fordi I kigger med. Og hej hej. Så lad os prøve det første skæring her. Prøv at skære, og jeg sætter den her autoblade i, og jeg har aldrig prøvet den før, så jeg er sådan lidt usikker på den. Jeg har den jo til min brother-maskine, der har jeg jo en autoblade i, og det fungerer jo super godt. Hvordan det fungerer herpå, det skal jeg ikke kunne sige jer. Jeg har min skæremåtte her. Det gør næsten ondt at bruge den her nye en, men nu gør vi det. Tager den blå af, og så sætter jeg mit karton fast heroppe. Sådan, ja. Jeg tager bare et stykke sort karton. Jeg har lavet en lille silhuette af en skaterdreng herovre, som jeg gerne vil have skåret. Sådan. Så lægger jeg den fast sådan her. Og trykker på pilen herovre for at indlæse måtten. Så henter den måtten ind. Og jeg kan høre, at den er ikke blevet mere stille, end den plejer at være. Så sender jeg den her overfra.
Og så skal man sørge for herover, man fortæller den, hvad det er for noget materiale, man kører i. Og den fortæller selv, at det er en autokniv, den har i. Og jeg prøver bare at trykke på send. Jeg skal nok gå igennem softwaren i den senere film, men nu skal vi lige prøve at skære her. Hey. Så kører vi. Nu går den så i gang med at justere kniven ind til det, jeg har bedt den om. Og så skærer den. Og den larmer jo, ligesom den plejer at gøre. Her kan man i hvert fald ikke snakke samtidig. Sådan, så trykker jeg på ud-knappen herovre. Så loader den af, og så kan jeg se, at min skaterdreng, han er skåret her til årets konfirmationskort, ikke? Så skal jeg passe på, at jeg ikke rækken rykker arme eller noget af ham. En rigtig fin skater. Ja. Og så lægger jeg den her på igen. Sådan jeg ikke får alt for meget støv og hundehår og alt muligt andet på måtten her. Sådan. Og det var så starten på vores cameo silhouette eventyr her. Vil I se mere, så skal I og se film med, hvordan jeg gør de forskellige ting, og undervisning i silhuetteprogrammet, så skal I være medlem af kanalen. Det gør I ved at trykke på knappen hernede. Hvis I snakker engelsk, så hedder den Join. Ellers så hvis den snakker dansk, så hedder den Bliv medlem. Og der kan man gå ind, og så kommer der flere film derinde. Der er en lang serie på Brother også. På YouTube-kanalen, når vi laver en tilsvarende serie på silhuetten. Så velkommen til, og tak fordi I kigger med.